ser det i alt land, eller er det så ikke vand i? Nej, det er fordi, at de bliver presset, så der ikke er noget luft i dem. Normalt så har man noget våd ler, man lader tørre, så fordamper vandet væk, så er der en masse små huller. Og det er cirka en tredjedel af massen, der faktisk ikke altså hvor der ja, det, man kan godt mærke, at det er, der er ikke noget inde i, der løfter det op. Ja. men det var ganske almindelig jord. Væk med mulden. Hej Søren. Goddag. Hej Søren. Du er bare så velkommen. Det er væk med mulden, og så er det morænejord, der ligger nede. Og i den er der i Danmark, som er sådan en 10-15% ler, og så er der noget silt, som er også noget meget fint pulver, men som er passivt, ligesom grus er. Leren den klistrer, passiv silt, og så noget grus og sten. Og det bliver blandet rigtig godt først, og så... Nej, vi starter faktisk bare med at tage de store sten fra. Det gør vi i den trommel der. Ja. Altså jorden tørrer lidt ned ved at ligge herovre i hjørnet. Og så når man er nede på cirka 8% spå, så kører vi ind her og tromler den. Ja. Og så får vi 2 ligeheder, så får noget rigtig ligesom noget lidt grovere. Okay. Ja, så er det jo blandet rigtig godt. Ja, og så det er det der, vi bruger til at lave sten af. Vi vil godt have lidt større materiale i dem, fordi at de bliver simpelthen stærkere, hvis der er ligesom beton. Men der skal der rimelig meget tryk på. Det kan jeg tro, der er. 120 bar eller noget stil. Okay. Og så skal man ikke få fingrene klemme. Så klemmer det faktisk fugten frem, selvom jorden føles næsten tør. Så når den bliver presset sådan der, så ser de helt våde ud, når de kommer ud. De sidder på ydersiden der. Ja. Og så er stenen færdig, så kan man bygge med det. Der er ikke cement i, der er ikke varme, der er ingenting, det er kun tryk. Og det er jo miljømæssigt fornuftigt. Vi er ude og bruge en ressource, der er masser af. Der er almindelige teglstensler, det kan vi jo ikke få i Danmark mere. Skal man købe tagsten, skal man købe i Tyskland. Mursten kan vi da stadigvæk, men det er knapler. Ja. Det her det er bare overalt, og det er i hele verden. Grønland, Afrika, Gazastriben. Så det er bare at have sådan en trommel og så en presse, der kan klare 120. Og pressen det er den derovre. Men man kan jo så ikke bruge det til yderbelægning. Jo, det kan man altså godt, men man skal forholde sig til det, når man bygger. Altså både, man skal have en høj sokkel, man skal have et godt udhæng, og så kan man enten kalke det, eller silikatmale det, eller... Vi har også lavet et hus, hvor der er blevet pudset med indfarvet kalkmørtel. Man skal bare sørge for, at den er rigtig, rigtig blød. Jo blødere mørtel, jo bedre passer den til leren. Det har stået i 2 år nu, så vidt jeg ved, uproblematisk. Jeg har tænkt set en, der har pudset på en lervæg med en meget hård cementmørtel. Og der, når du banker på den, så kan du høre, at det er en stor plade. Så det skal være blødt. Der er nogen i Østtyskland, der har huse der. Og den, der kan vi styre ladet, så det er nogenlunde det samme. Og så kan vi styre hastigheden på bolden her. Og så kan vi sørge for, at jorden falder lidt til nogen, står her hele tiden. Så kommer lidt højere op, eller lidt lavere, men så står nogenlunde på det samme. Så falder jorden ned i det kammer her. Og det gør den, fordi der er sådan en stempel, der kører tilbage, så bliver der plads, så falder jorden ned, så kører stemplet frem og trykker, skottet kører op, og stenen kører ud. Og så er stenen færdig, og den kører så tilbage og gør det samme igen. Og det kan den gøre 300 gange i timen. Og der skal man have øreværn på. Ja, det er ikke fordi den larmer så meget, men det er jo elektrisk. Vi har lavet nogle maskiner til Ghana, der kører på diesel, og det larmer også noget mere. De her er ikke så gode til sådan noget prøvekørsel. Slidpladerne herinde skal skiftes. Den river de der hjørner af, fordi de er for slidte. De skal ikke blive så fuldkantede til det derovre. Kan du så genbruge det, der kasseres? Ja. Altså man kan jo, når man slår en sten over og bruger den, og den stump kan ikke rigtig bruges til noget, så kan man bare smide den i balje, og så kan man mure, eller pudse med den, eller mure med den. Ja. For det er det samme jord, man pudser og murer det op i. Putter man bare 2 gange sand i. Ja, det var jo også knuse den og smide den tilbage. Og så det kan man også, ja. Igennem, ikke? Jo. Det der går noget som helst i. Som bindeved? Ja. Der er ikke noget i. Ja. Og så er kvaliteterne inde i huset, det er jo det der med, at man kan
binde rigtig meget fugt i det, så når vi sidder og har det rigtig klart, som da vi var oppe i Roskilde i det der lokale, der var, jeg kan huske, det var så fugten den sad på huden, ikke? Det ville man ikke føle, hvis der var sådan nogle vægge, fordi så ville fugten gå derud først. Og når det så blev rigtig tørt, så ville den komme tilbage igen, ikke? Så ville vi have et meget jævnt klima derinde, i stedet for sådan et fugtklima, der gør sådan der. Og det samme gælder varmen. Der kan være rigtig mange kalorier i den stil. Så når solen banker ind en sommerdag, så vil vi ikke føle det slemt i det hus her. Men og til der om vinteren, når huset har været varmet op, så falder temperaturen ikke bare sådan. Men falder den så, og det ved jeg, fordi jeg sidder i lerhus derovre, når temperaturen er faldet, fordi jeg ikke har givet at tage ud og fyre i weekenden i masseovnen, så falder temperaturen måske bare 2 grader. Men det er altså nok til, at der sidder 2 på kontoret, der bare ikke kan arbejde. Altså, og det er ikke fordi, at rumtemperaturen er egentlig oppe, men gulv og væg, de har en temperatur, der er 2 grader lavere. Ikke? Ja. Og det stråler det ligesom hen på benene af folk. Det tager så et stykke tid at få varmet det op. Ja, det bedste, man enten har begrænset af det omkring brændeovnen, eller lige hvor solen skinner ind, eller at man har en fuldstændig jævn varme tilførsel. Ja. Altså hver gang den kalder på 23 grader, eller hvad man nu vil have, ja, så giver den det. Det skal komme prompte, så ikke temperaturen når at falde. Og når man har masseovn, og nogle gange tager hjem i en uge, fordi det er jul eller et eller andet, så falder temperaturen. Så man skal egentlig have termostat siden i væggen? Ja, det kan man godt sige, ja. Ej, men jeg vil sige bare rummet, fordi det er jo igen, vi har den der masseovn, vi har 200 kvadratmeter derovre, og det er altså fuldstændig ens temperatur i hele huset. Jeg har sådan en lille lasermåler, og jeg kan maksimalt finde 2 graders forskel, så jeg går op på loftet helt hen i hjørnet, eller rundt og ud på badeværelset. Det er aldrig mere end 2 graders forskel. Så det kan den altså, det med fordelingen. Men